Årets sidste påskegudstjeneste i Horne nær Fåborg blev en mere utraditionel en af slagsen. Her var temaet Disney, og alle salmer blev byttet ud med sange fra kendte tegnefilm. Det fik både store og små til at møde op og synge med. Og netop ønsket om at få gudstjenesten til at appellere bredt var baggrunden for, at man havde valgt det anderledes tema. Vi laver det her for netop at tiltrække nogen, som måske ikke havde tænkt, at de ville tilbringe påsken i kirken, fordi de måske ikke rigtig føler, at der er en resonans med dem. Kirken er også kultur, og kirken er også at få de unge med og de gamle med. Og man må sige, Disney-sange, det vækker det indre barn i enhver. Det man gør noget nyere og mere moderne, gør, at der er lidt mere engagement og sådan interesse i at komme i kirken, end bare de samme gamle salmer. Jeg synes, det er fedt. Ja. Det er sådan ikke sådan noget, man sådan plejer at gøre. Jeg synes, det er fedt, vi tør. Med tonerne fra Disney. For deltagerne til påskegudstjenesten i Horne Kirke fik i dag fornøjelsen af flere tegnefilmshits, og dem skal I selvfølgelig ikke snydes for. Vi er tilbage med flere nyheder, når klokken bliver 22 på gensyn.